Velkommen til jer alle sammen til Djurs Live. Vi har glædet os til, at I skulle være med i dag, hvor vi godt vil præsentere et hamrende nyt medie for jer. Et hurtigt medie. Et medie, hvor I kan finde jeres kulturoplevelser, sportsoplevelser og andre ting, som er fuldstændig aktuelle. I kan finde nyheder om tingene, og det er meget hurtigt at orientere sig på siden. Læg jer lige fra sofaen, log jer ind, tjek det ud og tag sig ud i byen og opleve kulturen, der hvor den skal opleves, ude live på Djursland. Djurs Live. 3 gode ting ved Djurs Live, det er, at jeg kan se, hvad der sker. Alt, hvad der sker på hele Djursland. Det er jo bare genialt. Og det er online, det er kvikt, det er nemt. Så kan jeg se, hvor det sker henne. Og det er også rigtig, rigtig lækkert. Og så ved jeg, at den kan hele tiden blive opdateret af foreningerne og udbyderne selv. Så det er en hjemmeside, der er opdateret. Og det er vigtigt for mig at vide det, når jeg nu skal ud og opleve, hvad der sker på Djursland. Nu er jeg jo ikke den mest moderne forbruger af det her medie, men jeg synes faktisk, at den giver en appetit til at gå ind og kigge på den. Det er lækkert at se på, og den er brugervenlig, det er nemt. Og så det synes jeg jo egentlig var rigtig, rigtig lækkert. Nogle gange, når du kommer ind på en hjemmeside eller en portal eller noget, så er det jo lidt støvet, lidt vanskeligt, at det er lidt for nørdet. Det her, det er for alle, der gerne vil bruge den. Det er for den ældre, det er for den unge, det er for alle, der gerne vil se alt det, vi har gang i på Djursland, og hvor det sker henne. Det er fedt at være kulturpolitiker på Djursland, for der er så meget gang i alle kulturelitesælene og alle foreningerne, så det er rigtig dejligt. Når man sådan kigger ind på siden her, så føler man sig fanget i den side. Så alene den måde siden er lavet på, det vil gøre, at vi vil bruge den alle sammen. Så vil jeg gå ind og finde ud af, hvad musikarrangement der er på Djursland. Så vil jeg tage fat i nogle af vennerne, så vil vi tage til et eller andet musikarrangement. Og sådan kan man gøre med forskellige ting her, hvor det sådan er delt op i kategorier. Og det er nemt at gøre det, og det er tilgangen er hurtig, og man kan hurtigt komme afsted til et arrangement. Lige på Djursland, lige nu, det er tingene sker sådan lige rundt om hjørnet, og så er der fuld gang i Djursland på den måde. For foreningerne, altså den almindelige forening kan man sige, har den mulighed for at komme ud med sine arrangementer her. Og derfor bliver aktualiteten tårnhøj. Og det synes jeg er et plus for foreningen, at de kommer afsted med deres arrangementer sådan her. Velkommen til djurslive.dk.